Fuck. Nu bliver jeg drop igen. Mand, det går nok også uhyggeligt. Jeg blev fandme bange. Ja, der skal heller ikke meget til at skræmme jer. Hold dog kæft, Jonna, du bliver selv nemt skræmt. Hvad fanden gør jeg? Der er ikke noget, der skræmmer mig. Og slet ikke de der uhyggelige spil. Det er jo kun jumpscares. Jeg kan fortælle dig en ting, der kan skræmme dig for videre sans. Nej. Kasper står i Bruno-kostyme. Okay, så er der en enkelt ting. Jonathan. Jeg er altså sulten. Ja, det er jeg altså også. Jeg er faktisk også blevet lidt sulten. Jeg kunne hente noget. Hvad for noget mad? Et eller andet. Okay. Pizza. Hvad fanden laver du? Jamen, hvad er det her security reach for noget? Det her billede af din gård. Nå, det er fordi vi har indbrud her forleden. Så min far satte en masse kameraer op. Men her på gården, men det burde kun poppe op, hvis der er bevægelse. Den poppede bare lige pludselig op. Det er jo herude. Hvad er det, du kigger på? Pladen, den er åben. Prøv lige at komme herover. Hvad er det? Jeg tror, jeg så noget. En skygge eller sådan noget. Ja, jeg svæver, jeg så et eller andet. Seriøst? Ja, der var et eller andet, der ved sig en skygge eller sådan noget. Er du sikker? Jeg er helt sikker. Jeg er nødt til at gå og kigge. Hey, come on guys. Det kan være, det er et indbrudstyv eller et eller andet. Jeg får herremangt bank. Jeg tør ikke gå ud alene. Hvad så nu? Jeg tror, det skal blive nødt til at deles op. Tror du, det er en god idé efter det, Jonathan sagde? Altså, når vi deler, så er vi jo kun én. Og hvis sammen der røven er der, er det jo meget nemt for os at blive overmand. Jeg tror, hvis der endelig har været en røver her, så tror jeg, at han er gået, fordi han har hørt os. Ja, jeg er helt enig. Vi deler os. Jeg går op på loftet. Jeg går ned. Jeg går også højere. Hvad fanden sker der? Jeg hørte Marty skrige. Jamen, hvad fanden venter du på? Kom! Hvor fanden er Marty? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Hvad fanden regner det nu også? August, vi er indenfor. Ja, du skulle selv sagt, der er hul i taget. Jamen, det er den sydlige del. Vi er den nordlige del. Jeg bliver altså nødt til at ringe til en eller anden. Er du nu sikker på, at det er en god idé? Hvad hvis han stadigvæk er i live? Ja, det er du ret i.
Altså, hvorfor skal signalet falde nu? Pis, altså. Altså. Jo, der var sgu en streg. Nej. Mathias. Fuck! Vi fik dig! Du skulle se dit ansigt, mand. Det hele var planlagt, Jonsson. Mathias og August fik dig lukket herud. High five! Ja, hvad har nogensinde gjort Men det er ellers godt lavet. Men hvordan fanden fik I meget til at kravle på vægten? Vi har ikke set Mathias, siden vi gik ud. Fuck, jeg er træt af dæmoner. Og Kasper Stork. Og generelt alt, der kan finde på at gemme sig under en seng. Så er der altså kun én ting at gøre. Og hvad er det? Løb for små piger! Mathias. Det var ikke noget. Det mener du ret pænt, mand. Eventyr. Nej, hvor eventyr. Captain Martin, kan vi ikke bare bruge det, vi har brugt til bare at se skræmt ud nu? Jo, bare skræmt. Værsgo. Kasper, der er nøgen. Kasper er nøgen. Det vil jeg bruge som en skræmmel. Værsgo. Kasper, der er nøgen. Oh shit!